Så skal vi til at kigge på ugen her 1. juni til 7. juni. Og vi skal se på, hvad vi med fordel kan have fokus på, hvor vi skal have vores kræfter fra i forhold til det, hvor fundamentet er og målet, og hvad vi kan gøre for at opnå det, vi ønsker at opnå den her uge. Ja, der er jo 3 sten, der lægger sig rundt omkring fokuspunktet, men der er en, der vil melde sig rigtig meget på. Den er en, der sat sig op på højkant. Og det er den, der kalder, det er den, der råber, og så de andre, der støtter den. Så det handler om kommunikation den uge. Kommunikation er både det at lytte, det at tolke, det at få med, hvad der bliver sagt, og så det, jeg også kalder aktiv lytning, at man lytter ikke fra sit eget perspektiv hele tiden, men lytter til, hvad der bliver sagt på den anden side. Og der mener jeg også både på den anden side af bordet, den man diskuterer med og taler med, men også alle siderne af en selv, og samtidig også, hvad der kommer fra spirit. Og for dit eget indre kompas. Så målet, og så at støtte op, det er fundamentet, der støtter ind op omkring, og egenomsorgen, selvkærligheden og selvomsorgen. Og fundamentet i det, for at kunne gøre det, så er det jo også det der med at være følelsesmæssigt, det er energetisk det her, energetisk i din skaberkraft. Vide, at du skaber hele tiden via din kommunikation og via din tolkning. Så uanset hvad du tænker om dig selv og hvad du tænker om andre, skaber en energi, som så gør, at du har en knytning til de ting. Hvis du nu sidder og tænker noget rigtig dejligt positivt om en anden person, så er der jo en tråd imellem, og du skaber en tråd imellem jer af energi. Så du forbinder dig faktisk med dem ved at tænke positivt eller tænke mindre positivt. Så vær også opmærksom på, hvad det er, du skaber energetisk, og så også lidt følelsesmæssigt, fordi den stikker næsen op imod følelserne. Så hvad er det for nogle følelsesmæssige bindinger, du skaber via din kommunikation og via dine tanker og dit mindset og hvordan du lytter og så videre. Målet, det er følelsesmæssigt. Det er, og den ligger i kommunikationspladsen, det er jo at være opmærksom på de følelser, du kommunikerer ud fra. Så også at bare få det gjort. Altså, hvis der er nogle følelser, som du synes har brug for at rense ud, eller løftet, eller dyrket, så gør det. Jeg hiver lige mit ur af, fordi jeg kan se og høre, at den lyd generer mig. Så den kommer af nu. Sådan. Beklager. Så skal vi til selve læsning, og vi starter altid med at kigge herom. Hvad er det, vi kan lave anderledes? Hvad er det, vi kan ændre? Og der ligger hjertestenen. Hjertestenen ligger i fortiden. Det ligger i det, der kan laves om, og det ligger i pleaseren, bjørnetjenesterne sted. Og den ligger i følelsesmæssigt. Det er også at kigge på, hvordan du tolker følelsesmæssigt at være i hjertet. Og så samtidig også tilgive dig selv for ikke at vide bedre. Eller efter hvad det er. Eller løft dig selv. Så lave det skyggearbejde, der skal til omkring det her med at gøre tingene i kærlighed. Vi tror tit og ofte, at vi gør tingene i kærlighed for vores omgivelser. Fordi de får ret, og du får fred, ikke sandt? Men nogle gange, så når det sker på bekostning af en selv, når man føler, at grænser bliver overskredet, når man føler, at man overskrider sine egne grænser, når man føler og oplever, at den ligger i følelsesområdet, så man skal tjekke sine følelser. Hvad sker der egentlig, når jeg gør de her ting?
Føler jeg mig glad? Føler jeg mig opløftet? Giver det mig energi at hjælpe? Så gør man det. Men i de her tilfælde, i næste uge, så skal man til at kigge på, hvad er det for nogle følelser, der rammer mig, når jeg ved, at jeg skaber via mine tanker, og det er min kommunikation, jeg skal have fokus på, og jeg skal funderes i, hvad det er, jeg ønsker at skabe, og målet er at bruge mine følelser konstruktivt, så er det handler om at få ryddet op. Gør du bjørnetjenester? Og hvis ikke, det vil sige, at lige når du siger ja til noget i løbet af næste uge, gør det fra et sted, hvor du føler, ja, det løfter mig. Og hvis ikke, så gå ind, hvad kan jeg så ændre? Man behøver ikke at skulle sige nej, men man kan ændre på de følelser, som gør, at man oplever, at man er pleaseren. Man kan sagtens sige ja, og så få arbejde med ting, der gør, at man føler, at man er pleaseren, at man hopper og springer for alle andre. Og det er der, hvor man laver skyggearbejde. Og det er så der, hvor man, hvis man ikke selv kan finde ud af det, jamen så bestiller man en tid og får lavet klaviance med det her, hvor der automatisk er oprydningsarbejde. Fordi det kan jeg høre, at vi laver her. Og at finde en skyggecoach. Ja, det er jeg så også uddannet til, men find en, som du føler, du har tillid til at hjælpe, eller tage en snak med vennerne, eller tage forbi præsten, eller det, som folk ikke ofte bruger, det er vores præster er altså uddannet til at lave, til at hjælpe os til at være sjælsørger. Så gå ind og kig på det her i løbet af at være opmærksom på ikke at ryge over i pleaserrollen, men i hjælperollen, i hjælperen, ja, jeg vil gerne hjælpe dig, fordi det løfter mig op, og at pleaseren bliver renset og ændret på, så man får lavet de skyggearbejde, der skal til. Og den ligger også på lys skygge, det vil sige, at du ved jo godt, hvordan du skal gøre det. Og hvis du mangler inspiration, så kig rundt omkring dig til, hvem der er rigtig dygtig til de ting, til at være i hjertet, uden at føle, at det bliver drænet, så de ikke ryger over i pleaserrollen. Men lad dig inspirere dem, man vil sig selv. Og så har vi over i Just Do It her. Vi skal nok komme ind på det her, men det ligger mere i nuet, og okay, vi tager den. Vi har fundamentstenen, og vi har, kronchakrastenen. Det vil sige, at vi har det her med vores eget spirituelle liv, og vores egen spirituelle udvikling, og det her med at lytte til de beskeder, der kommer ind. Dem skal vi også lige kigge på. Men lad dig inspirere andre. Og om lidt her, når vi skal over og lave skyggearbejde, så tager vi den der. Men lad os inspirere andre og rigtig tænke på, hvad er det, jeg egentlig ønsker at skabe? Og så have fokus på, det er mig, som skaber kraft. Det er det, der er det vigtigste. Det er det, der er fundamentet her i løbet af ugen. Kommunikation og din følelse er det, som hjælper dig til at opnå det, du ønsker. Du bliver, hvad du spiser, men du bliver ved Gud også, hvad du tænker og hvad du føler. Og så lyt til de informationer, du får ind. Og den bedste måde er simpelthen at sætte sig ned og trække vejret. Rense ud i tankerne ved kun at trække vejret, have fokus på din vejrtrækning, så stille et spørgsmål til din vejrtrækning. Hvordan gør jeg det her? Igen fokus på vejrtrækningen, og så lyt til de beskeder, der kommer ind i løbet af dagen. Og det kan være der i det øjeblik, du sidder og trækker vejret, at der kommer nogle indsigter, eller når du børster tænder, eller når du står i køen i Netto. Vær opmærksom på, og også kig på de følelsesmæssige ting, som skal ryddes op i og gøres klar omkring de her ting. Godt. Så går vi ind og kigger på de følelsesmæssige ting, som det ligger i Just Do It. Der er selvfølgelig noget skygger, der har blevet ryddet op. Og her skal der ikke tænkes og spekuleres over sine følelser, og hvordan kommunikerer. Men vælg de følelser, som vær opmærksom på, du skaber via dine følelser, men vælg så også dem, som du synes er fair at gå ind i.
skal du gå ind i dem, som holder det tilbage, eller skal du gå ind i dem, der løfter dig? Jeg siger altid, at holde sig tilbage, gå ind i følelserne, der holder en tilbage, det gør jo så, at de kommer op, og man kan dele med dem, slippe dem fri, og så er der endnu større kraft til at skabe. Der er mere energi på at skabe, og jo hurtigere går det, når man slipper forhindringerne. Og her skal der ikke spekulere så meget, her skal det bare give slip på dem. Giv slip, eller skru op for de følelser, som du synes, de skaber det, du har lyst til at skabe. Så går vi herover, og det er skyggearbejde. Der har vi skabersten, der ligger og stikker næsen forbi, kan man sige. Og her er der så skyggearbejde, der skal gøres. Og skyggearbejde, det der skylder skam. Og tit og ofte har vi fået at vide, at vi ikke er noget større end bare, vi er en krop osv. Men de sidste 30 år har der været meget fokus på, og det bliver der mere og mere af, at vi er altså skaberkraft i eget liv. Men vi er også påvirket af hinanden, fordi vi er en enhed, vi er alle samlet. Så det vil sige, at hver gang vi vælger at lytte til noget, hver gang vi vælger at tænke noget, hver gang vi vælger at hægte på en følelse, så skaber vi noget. Og hvis vi sidder og lader os kigge på en eller anden god ting, som løfter os, eller noget, der holder os nede, så bare vide, at det ligger der og bliver påvirket. Så handler det om, at lige at rense ud i den energi og lave det her skyggearbejde, der gør, at vi holder os nede. Og når man kigger her, så er det som regel der, hvor skyld og skam ligger. Energetisk, hvad er det for en skyld og skam, der ligger i det, du har skabt? Har du gjort noget, som du skammer dig over for, eller så videre? Så gå ind og ryd op i det. Og skyld og skam og skyggearbejde, de stammer som regel, altså de bliver skygger. De starter som regel fra barnsben af. Det bliver etableret i, hvor vi begynder at føle os forkerte. Der er nogen, der gør, at vi begynder at føle os forkerte. Og så holder vi tilbage, og vi holder det nede. Og så på et eller andet tidspunkt, så popper det op, og kan blive til et gigantisk problem. Og det er derfor, det er vigtigt at gå ind og kigge på, jamen det er faktisk ikke min fortælling. Der var nogle andre, der påbeduttede os deres mening, og deres holdninger til tingene, og det har ikke noget med mig at gøre. Det kan jeg sige farvel og tak til. Så ryd op i det, samtidig også i forhold til de spirituelle udviklinger, altså det her også med klarsyn, og lyt til, hvad bliver der. Ryd op i det, der har gjort, at du har stoppet følelsesmæssigt at lytte. Godt. Så her i balancen, der ligger jo kommunikation, det ligger i hjertet, så kommunikere med hjertet, lyt med hjertet, sæt dig selv ind i dit eget hjerte. Og så har vi intuitionsdelen her. Så ugen handler også om fremdriften. I ugen handler om at stole og have tillid til intuitionen og være opmærksom på den. Her er det mindsetet. Ha' dit mindset fixeret på, at min intuition er en ren balance. Det er den altid. Men det handler om, at vi har tillid til og trygt stoler på vores intuition. Så den her uge, der kommer nu her, den 1. juni til den 7. juni, er simpelthen at lade sig fixere på intuitionen. Og være i mindset om, altså være opmærksom på, det ligger i mindsetet. Vær opmærksom på, at intuitionen er i balancen, og mit mindset er fixeret på at stole på intuitionen. Det du så heller ikke kan komme udenom, det ligger også der, hvor du ikke kan komme udenom, det er dit fundament og din energi. Så her i nuet og ligger både fundamentsten, og fundamentet i fundamentsten, det er tryghed. Så det er at føle sig tryg. Det læner sig op af kommunikationen.
Og ejendomssorgen. Og ejendomssorgen skal man også få gjort. Altså den skal man bare handle på og få ryddet op i de forhindringer, der gør, at man ikke synes, at man er værd. Glem det. Handel. Der skal ikke tænke spekulere så meget mere. Nu skal der ske noget. Du skal være i ejendomssorgen. Fundamentet tilbage til det. Fundamentet handler om alt det der med økonomi, helbred, relationer, arbejde, trygheden, ægteskabet osv. Så det ligger i hjertet. Så vær i hjertet omkring det felt. Mærk efter at gøre noget, der er godt for dig. Mærk efter, at når du tænker på dit helbred, så tænk på, at du er så sund og rask, som du kan være lige her nu. Og hvis du ved, at du kan få det bedre, så træf de beslutninger og handle på det, som gør, at du får det bedre. Du kan komme udenom, at dit fundament og alt det, der handler om det, det skal være i hjertet. Og så har vi energien, som også ligger tæt op fundamentet. Det er, at du kan ikke komme udenom, at der skal bruges noget energi, og det er også om, hvordan du er i hjertet, og hvordan du tolker det, hvordan du taler om det, hvordan du bruger din energi, hvordan du forvalter din energi. Så det var det. Okay, så have en fantastisk god uge. Den skal jeg også have med. Hej hej.